En ny krimi har netop været i trykken og er kommet på gaden. Det er Haslev-forfatteren Else Leffmann, der har lavet sin anden krimi, Strandvaskeren, der foregår i lokalområdet, blandt andet ved Faxe Ladeplads, hvor to kammerater gør et dramatisk fund i vandkanten. Else, i din nye bog, Strandvaskeren, ja, der har du også en udviklingshemmet med, ligesom sidste gang. Ja, det er ikke samme, hvad skal vi sige, sygdom eller hvad, de har. For det sidste var Sebastian jo nærmest inden for autismespektret, hvorimod denne her gang, den unge mand Adam, han er mere en smule retarderet. Men det er jo nok fordi, at der er noget ved de der lidt skæve børn og mennesker i det hele taget, som er spændende og som ligesom giver et samtidig kan give et andet billede af verden, fordi de ser verden lidt anderledes end vi andre gør. Og det kan jeg rigtig godt lide. Og så har jeg jo, han bliver jo så ven med en dreng, en 11-årig dreng, som tilsyneladende lever et rigtig fint miljø med forældre der er tandlæger her i Haslev. Og får, hvad han behøver, og har en au pair derhjemme, men er forsømt. Virkelig følelsesmæssigt forsømt, og har indtryk af, at han ikke dur til noget som helst, for det er hans forældre, de spiller golf, og de sejler, og han er ikke god til nogle af de ting. Han kan tegne, men det bliver ikke rigtig regnet for noget. Nej. Men de to venner, de bliver faktisk, eller de to personer bliver faktisk venner. Og det er de igennem hele bogen, og det er også dem, der finder strandvaskeren. Og det, dem følger vi faktisk også igennem hele bogen, fordi at det viser sig, at Felix, som den 11-årige dreng hedder, han finder ud af, at hans fars bil holder et sted i Borse, hvor den ikke burde holde, fordi faren har sagt, at han skulle til et møde i København. Og Felix er på tur med sin klasse til Vordingborg, og kører lige forbi der og kan se farens bil, og så finder han ud af, at det bliver han nødt til at undersøge. Og så får han jo Adam med på den, og så tager de til Borse for at finde ud af, hvad det er. Nu skal jeg jo ikke fortælle det hele bogen, men så bliver det først rigtig spændende. Men jeg tænkte på, om jeg måske skulle læse der, hvor de to de møder hinanden. Hvad synes du om det? Det synes jeg lyder som en knaldgod idé. Godt. Adam Josef Jensen tog sin blå kittel af og hængte den på plads på knæen bag døren. Fru Carlsen havde sagt, at der ikke var mere, han kunne lave i dag. Klokken er vist ikke 3 endnu, sagde han og kiggede på hende. Nej, den er ikke engang 2, men du må godt få fri nu. Det var dejligt, så kunne han nå at arbejde på sin hule, inden mor kom hjem. Hun kunne ikke vide, at han havde fået tidligere fri. Han sagde farvel og tak for i dag til fru Carlsen, tog sin jakke på og skyndte sig ud af superbrusen. Det var dejligt vejr, solen skinnede, og hans jakke var næsten for varm. Mor sagde, at han skulle have jakken på, indtil det blev rigtig sommer. Men mor var her ikke, og han var en voksen mand. Det havde de selv sagt op på kommunen. Og han havde arbejdet med blå kittel, så han tog jakken af og gik med den over armen. Han gik ud på hovedgaden og drejede hurtigt til højre ned af Frederiksvej. Man skal ikke vade, når man går på en gade, mumlede han. Så rankede han sig og gik med raske skridt. Han skulle bare lige forbi minibyen og minigolfsbanen. Så var han næsten ved gryden, som måske nok var en lille skov, men dog en skov. Det var her, han havde sin hule. Allerede i begyndelsen af gryden var der nogle andre, der havde bygget en hule, men de havde vist ikke gjort sig rigtig umage. Grenene var bare sat op ligesom i en spids, og så var der sat andre grene ind imellem. Sådan var hans hule ikke. Og den lå heller ikke så tæt ud mod vejen. Nej, midt inde i gryden var den. Hvis han kun gik af stien, så tog det for lang tid at komme ind til hulen. Derfor måtte han gå gennem noget krat et par gange. Der var ingen mennesker herinde, så det gjorde nok ikke noget.
Her var kun kraver, der sagde deres kra, kra. De havde vist en rede i nogle af de høje træer. Men selvom det lød uhyggeligt, var han ikke bange for den. Han var jo en voksen mand. Nu var han næsten ved hulen, men så var der noget, der ikke var, som det plejede. Der sad en lille en på en træstup, helt henne ved hulen. Ellers kom der aldrig nogen helt herinde i gryden. Han nærmede sig forsigtigt. Nu kunne han se, det var et barn, der sad helt stille. Barnet havde noget skød. Kunne det være en lille hund, eller en kat måske? Han havde altid ønsket sig at få et lille dyr. Bare et ganske lille et, men det måtte han ikke. Sådan et dyr sviner, og det skal passes, og det kan du jo ikke, havde hans mor sagt. Og det var slet ikke rigtigt. Han vidste, at han godt kunne passe en lille hund eller kat. Han gik helt hen til barnet, og nu kunne han se, at barnet sad og tegnede. Det var en blok, barnet havde på skødet. Hej, sagde han stille. Jeg hedder Adam, og det er altså min hule. Barnet rejste sig så hurtigt, at blokken faldt på jorden. Undskyld, har jeg ikke lov at være her? Jeg sidder bare og tegner. Må jeg se, spurgte Adam og samlede blokken op. Han kunne se, at der var tegnet nogle træer på blokken. Det var pænt, og det lignede næsten rigtige træer. Det er altså flot. Du er dygtig. Hvad hedder du? Barnet rakte ud efter blokken. Ja, jeg hedder Felix. Altså Felix Rosendahl Skov, hvis du vil høre det hele. Nå, så var det altså en dreng. For Felix var der et drengenavn. Det var lidt svært at se, om det var en dreng eller pige, for han havde halvlangt, tyndt hår og briller. Og så havde han blå bukser og en hvid bluse på, men det havde alle børn vist. Adam gav drengen blokken tilbage. Du må gerne se min hule, sagde han. Jeg har selv bygget den, men den er ikke helt færdig endnu. Ja, det vil jeg meget gerne, sagde drengen og lagde sin blok ned i en blå rygsæk, hvor der var et billede af en dinosaur foran. Adam så på billedet af dinosauren. Kan du også godt lide dinoer? Ja, men det var hovedsageligt, da jeg var lille. Det er faktisk en gammel taske. Så sagde Adam ikke mere, men gik med store skridt hen mod hulen. Han kunne mærke, at drengen fulgte efter ham. Hvor befinder hulen sig, spurgte drengen, som altså hed Felix. Adam grinede. Kan du ikke se den? Næh, der er vist næppe en hule her. Felix kiggede sig rundt og stod helt stille. Jo, der er. Kom nu herhen. Og så tog Adam to store grene og vippede den væk. Nu kunne man se hulen. Se selv, råbte han. Og Felix kom langsomt hen og kiggede. Den er virkelig stor. Hvad skal du bruge den til? Adam vidste ikke, hvad han skulle svare. Sådan var det en gang imellem. Man kunne jo ikke vide alting. Det sagde fru Carlsen også. Når han ikke lige vidste, hvor han skulle anbringe en kasse, så han sagde bare, det har jeg ikke bestemt endnu, men den er jo heller ikke helt færdig. Kan du se, der mangler noget deroppe? Han pegede op mod hulens loft, hvor der kom nogle lysstråler ind, og hvor støvet dansede. Hvorfor er hulen så høj, spurgte Felix. Det er da fordi, det er mit slot. Så kiggede Felix lige op i lyssolstrålerne. Jamen, der kan du da umuligt komme op, sagde han og rystede på hovedet. Se lige, hvad jeg har her. Adam gik hen ved siden af hulens indgang og tog en gammel træstige frem. Den har jeg købt i loppehallen, og den kostede kun 15 kroner. Og så satte han den op mod hulens bagende. En stige til min pige, mumlede han. Har du da en pige, spurgte Felix. Nej, det er bare noget, jeg leger. Han vred sig lidt. Fru Carlsen siger, at jeg sagtens kan få en kæreste, fordi jeg er en flot fyr. Felix kiggede op på ham. Ser man det, sagde han bare. Okay, det var lige der, hvor de mødte hinanden, de to. Ja. Og så, ja, hvad skal vi snakke om? Skal vi snakke om, at efterforskerne, Pernille, som jo er den, vi ligesom følger mest i både denne her bog fra Faxe Ladeplads og i den fra Haslev, biblioteksmordet, hun er jo stadigvæk enlig mor til lille Nora. Og hun vil stadigvæk ikke har besluttet sig til ikke at ville gifte sig med nogen, der er ved politiet. Og samtidig er hun jo betaget af sin kollega Birk, som også gør tilnærmelser til hende. Og det er lidt svært for hende, for det på den ene side vil hun rigtig, rigtig gerne være sammen med Birk, for det han er både sjov og omhyggelig og sød. Og på den anden side, så er han jo også ved politiet. Så det får ikke rigtig en løsning i bogen her, selvom at de kommer tættere på hinanden. Så er der det med massageklinikken.
den thailandske massageklinik. Ja, hvor meget skal jeg egentlig fortælle? Men folk skal jo helst læse bogen. Men i hvert fald, er der jo noget om, at den strandvasker, som Adam og Felix finder, på en eller anden måde har en forbindelse til den massageklinik, der ligger i Borse. Jeg tror ikke, jeg skal sige mere om det. Vi lader det blive ved. Ja. Men så vil jeg ellers sige, at, at det, der interesserer mig både i denne her og i den sidste, i de to krimier, jeg nu har lavet, det har altså mest været karaktererne. Det er ikke så meget selve plottene, jeg er interesseret i, men de der karakterer, så derfor, ja, man kan aldrig sige aldrig, men jeg tror ikke, jeg laver flere krimier. Jeg laver noget andet nu, og jeg er allerede i gang med noget andet, som bliver en ungdomsbog, og den er meget aktuel. Den kommer til at hedde Kys, Corona og Ormehuller. Det er da så aktuelt, som det kan. Ja, og så må vi se, hvordan det går. Den der har i hvert fald været sjov at skrive. Ja, skal vi ikke sige det godt med det? Det tror jeg, vi gør. Ja. Så skal du have tak for det. Ja, selv tak.